Hej så sammen, og velkommen til en ny video. I dag så skal vi prøve at spille noget nyt. I kan godt se, hvorfor jeg sidder inde i et spil, og det fortæller, hvad det hedder. Men det vil vi have simpelthen bare, at vi skal prøve at spille noget nyt. Så jeg tænkte på, at vi skulle spille Fall Guys. Så altså, jeg har lige prøvet det. Jeg har lige testet det, og så og det synes jeg var pisse sjovt, og så tænkte jeg på, at vi skulle lave en video med det. Og så kommer der næste video ud. På et tidspunkt, Stumblegeist, det skal jeg også tage til, og en forrejse til et virkelig sjovt spil, man kan. Der er også nogle forskellige spil, og der er baner, hvor man kan. Og hvis man, jeg tror, at hvis man ikke når tid, så tror jeg, man bliver eliminated, så man er ude. Det tror jeg. Og vi kan lige prøve at spille det. Jeg tror, vi skal, jeg skal prøve at spille det nok gange. Det bliver sgu sjovt. Så synes jeg, at vi ikke får win. Det er også rigtig god og være rigtig hurtig. Man kan også vælge masser af forskellige spil. Der skal man også bruge penge i spillet, eller måske ud af. Hvis jeg ser den shorts video med, hvor vi stemmer på, nej, udfordringer i Emilien til Hamburg. Skynd jer at skrive det i en shorts video, så jeg ved, hvad jeg skal lave af udfordringen. Husk at skrive. Ja, jeg tror, at jeg ved det. Jeg kan ikke rigtig regle om. Og det går på layers. Hvis I gerne vil se nogle flere videoer med Fall Guys, så skriv så bare lige den her video. Nej! Åh, jeg er ikke død. Jeg er godt ikke af panik. Er jeg forresten? Yes, den er godt i dag. Hold da. Så jeg er rigtig hurtig. Nej! Jeg er ikke selv god til det, jeg skal fræse. Så er det godt. Det er sådan længe. Man har 24 på et vejl. På et vejl. Hvad er det en ting? Ja. Og hvis jeg så skal nå, så tror jeg, at det er masser af tid. Nej! Yes! Jeg må passe på med de ting, der kan få med. Jeg tror, jeg kommer på en fjerde plads. Det skal jeg også godt. På Fire, så skal man være rigtig god til et grundfang. Jeg tror, jeg løber fejl. Jeg vil bruge dem. Er der nogen, der kan finde på smukke? Der er ikke bare så skole. Jeg tror, han skal være tids. Det er altid for fedt. Han er tæt på. Han er tæt på. Jeg tror også, du giver os et spil. Det er meget tæt på. Altså, hvad er det, de sidder og lever ved? Altså, der er ingen, der sidder bare og står og kommunikerer, at vi kan vinde. Jeg tror, han ville være den aller sidste fælde, som skal bare ind, og så ville han bare sikkert.
Skraldevand. Jeg ved det ikke. Kan du bare gå ind, så du ikke bliver tabt? Ja, 2. 1. Nå, jeg gør det noget en tid. Hvordan er det, fandt ud? Ja, så bliver man eliminated, sådan der. Og jeg godt ved at dreje op og op hurtigt. Det er det samme fang. Slime. Det er slime. Der er 2. Nu er det. Første pladsen for 140. Coins. Nej, coins. Jeg ved ikke engang, hvad man skal. Jeg må måske undgå de der ting, der kommer. Åh oh, nej! Åh! Jeg er ikke gået lige med i det her. Bare blive i det her sted. Det er bare undgivet. Åh, oh, jeg var mega tæt på. Jæbt. Jæbt. Sådan Jesper. Det er der brugt. 6 eliminate. Og 7. Er det det samme igen? Åh, oh, den er svær, tror jeg. Jeg tror, det er det sidste. Det ser virkelig svært ud. Blunderbog. Jeg tror godt, lad os se, om vi kan bare ikke blive eliminerede. Jeg skal se, så ender jeg. Så prøver jeg om det. Nå, jeg ved, det går. Jeg går så godt. Det er simpelthen svært, når du kommer sådan ond, men du ikke bliver tænkt igen, så. Så lige. Yes, sir. Vi er ikke blevet eliminatet endnu. Oh my god. Ja, det er ikke særlig svært. Jeg troede, det var sådan noget, hvor man skulle klappe og kyde, men så er det med dem her. Åh! Oh! Jeg ved ikke så meget om foregårs, fordi jeg ikke spiller det så langt. Så der er nogen, der sidder og blokerer, så kan man ikke skubbe dem ned eller sådan. Nej, det var dumt. Det var en af dem, der så skubbede mig, og så... I skubbede mig, så ikke... Så jeg prøver ud. Sådan her. How to play. I blast for final round. Men så kan jeg skrive på hinanden. Og vi er ikke skrive. Ikke ved, at vi skal blive. Den gang jeg spillede den første gang, der var en bane ikke også, hvor der var sådan, hvor man kunne få sin hule og så anden min hule. Det var faktisk ret sjovt. Jeg sprøg igen. Sådan lidt, at det ikke blev eliminatet. Man kan også spille med sine venner, hvis man vil det. Så kan jeg bare spille med jeres venner. Og man kan server. Som altid. Det var travlt. Det er spændt. Og den har jeg prøvet før, inden jeg optaget. Den har jeg prøvet, inden jeg optaget. Optaget video. Der er på den. Du skal ikke op på bronze, du skal op på silver eller guld.
Så se om vi kan komme på første pladsen. Eller hvad er det alle? Skål. Olympia. Så går den på en slime nu. Men det er ikke slime. Oh my god, det er slime. Det er slime. Ej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke. Jeg er ikke ude i vores godt sted. Oj! Oh my god! Jeg ved ikke, om jeg har spillet det. Jeg synes bare, at det ligner, når jeg har spillet det. Oj! Tredje plads, let's go. Det er faktisk godt til 10. Der er nogen, der er bare knoklet og bare vil komme på første plads. Åh oh, nej. Nå, han blev også elimineret, ham der er den sort. Det bliver en mange elimineret, det kan du se. Okay, okay. 6. Hvor bliver det? 1. i Wonderland. Det ligner bare noget, jeg kan komme på første plads. Det tror jeg godt, det kan ligne. Ja. Nu ser vi sådan, hvad det er. Ui, nu er det, nu er det snart. Åh, det er pisse sjovt. Oh my god. Nej. Ej, jeg skal heller ikke bare på det. Nej. Ej, den er vandet lidt mærke. Yes, nu skal vi starte igen. Let's go. Nej. Nu har jeg tabt igen. Åh, jeg var mega tæt på. Og det er spillet her. Jeg må kun 14. Jamen. Åh, fem sæt højere. Så vi igen. Ja! Oh nej, der er 7 tilbage. Nå, vi kan ikke få det til mig. Nej! Yes, jeg gør noget, der er skår, baby! Ups! Ej, ham der, han taber ham, den der orange nu. Han kommer til at tabe. Jeg tror, han laver comeback på den lige. Ej. Han er ikke særlig god. Der er en anden dagsvælde.
Okay, nu gør han det igen. Nu er der en anden i deres spil. Sådan der. Jeg har fået 50% af at få bronze. Når vi har spillet her, så kan vi bruge den anden bane også. Så hvad skal man her? Pikmin. Poolparty. Det var lidt som pikmin. Vi pool, så vi skal spille. Okay, jeg fik sponge igen. Lad os se, om vi kan få silve. Okay, det er en lille bane. Man skal tage en pingvin. Det skal vi spille, så skal vi gøre skole. Hvordan tager jeg pingvinen? Hvordan tager man? Okay. Nå, man skal trykke på R2. Nej, det er min. Det er jo sådan, det skal ske. Nu står vi bare helt sammen. Nej! Skal efter den. Der er ikke andre på min. Det er ikke sådan stjæl på min. Altså, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke putte sådan her. Kom her. Det er det min. Kom her. Jeg var lige ved at fik den. Jeg var lige ved at få den. Jeg tror, jeg skal holde den nede. Skal jeg? Nej, jeg vidste godt, jeg skulle holde den nede. Jeg vidste. Kom op! Så man skal holde den nede. Kom op. Kom der. Jeg vidste, jeg skulle have den henne. Nej, du skal ikke have den. Får den ikke. Nej. Okay, man skal have den i... Ja. Ja, let's go, man! Jeg var så dårlig, men så nu havde jeg taget den, og så vandt jeg. Der var en tilbage, der havde den. Der er en, der holder. Der er ingen, der tager den. Det gør 60% igen. Jeg vidste ikke, at jeg skulle med den hold. Ikke så mange tilbage, jeg skal have den. Next up is... Men om stomme gør jeg også brød i dag. Nu er det faktisk også. Finalrunde. Jeg skal vinde. Okay, jeg skal bare blive det op. Jeg ved, jeg har en taktik, hvordan jeg skal gøre. Jeg har en taktik. Så nu får bare løbe, så er det bedst at hoppe. Hvis jeg må nu gøre hurtigt på at gøre det. Åh nej! Jeg må lige være fandet. Jeg skal seriøst klø mig, jeg kan ikke lige klø. Jeg kan lige blokere de andre. Eller disse. Please, jeg skal have det vel. Jeg kan ikke engang nogen som får det vel. Altså, de andre sidder bare og løber. Det er bare nemmere at bare hoppe. Fordi vi kun... Vi er fire tilbage. Altså mig og så tre. Skal ikke følge ned. Skal være vågen. Jeg skal bare sidde og sove. Okay, tre. En af jer skal... To af jer skal fælde. I to, I skal fælde. Nej. Oh my god. Nu må du ikke falde ned. Bare please falde ned. Fald ned, please. Jeg skal ikke frem tilbage, for så falder man ned. Nej!
Nej! Nej! Nej! Okay, vi var også slagt. Vi prøvede det bedst. En vinder enten ham den sorte eller den grå. Vi gør den grå. Slukker os tre. Vi move, sove. Skip, skip, skip. Jeg kan bruge den anden bane, om så meget mere derfor. Nej. Nej, jeg ved den. Dance. Change game. Vi skal bruge den smule. Nu er det. Vi skal også prøve. Jeg er 20 om den. Var det to mere? Bare please. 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 Lops. Party. Remain. Hot. Er det fag? Tre minutter og 24 sekunder. Er det ikke sådan, du står? Er det enig? Skulle man ikke være dernede? What? Skal man bare blive deroppe? Det er lidt dumt. Seriøst, jeg kom. Åh. Åh, vidste jo ikke. Jeg vidste jo ikke. Okay, det er sådan... Det er lyspående, det er sådan... Ej, altså, i mange vil bare gå derned, men så skal man ikke skrue på, hvor Fight Wars Bunny Shades Free Minute. Okay, det er sådan noget, man vil. Er det en fight eller noget? Nej! Nej! Ej, jeg vil... Okay, jeg skal... når jeg spiller meget foregår, så tror jeg, jeg vil vide, hvad man skal. Sweet summer sand. Det er 2024. Nå, det er sådan nogle baner, hvor man kan spille helt lige så hele tiden, helt tiden. Så kan vi spille to mere. Nå, jeg skal prøve. Den her er den ene. Hvad skal man have? Nå, jeg skal man have. Ah, hvad skal jeg have? Det er en box. Det er en boxen. Nej! Det er en box. Hallo? Punch. Så, ej, så kan man punch. Altså, fanden er man med. Nu får vi sgu ikke din mamma. Nej! Uha. Det var lidt værkt. Oj. Ej, det er sindssygt, den der. Jeg tror, han tænker, at på lørdag, der kommer min video, at jeg spiller ADC Legends i Hamburg. Jeg finder ud af, om jeg kan lave videoen der. Eller jeg skal lave Stumblefangs, det finder jeg ud. Sidste. Er det Lamborette? Jeg siger, at vi bare hopper over. Hvor er det ikke spændende? Det var sådan bare mærkeligt. Nå, det er Lamborette.
langt, langt ned. Oh my god. Ej, det der, det ser så svært ud. Det der, det er så svært, når det sidder og svinger. Det er mega svært. Jeg prøver også at tage den lige lidt til. Den holder lige en anden. Den holder lige en anden. Jeg skal prøve en løs. Nej. Yep. Nej! Oh my god. Åh! Oh! Det var så svært. Nej! Åh, oh, det gør, at man ikke starter helt vandet køkken. Der er en, der tager min side. Ej, hvordan kan man lave det der hop? Det er umuligt. Hvordan man kan lave det der hop? Nej! Ah, okay, vi skal have den lige. Jeg tager den i midten. Skal man være forsigtig? Skal man tage et tilløb? Nej, den er vej! Nej! Ej, det der! Ej! Jeg blev bare flækket! Det blæs! Nej! Jeg er stuck! Op! Og de kan da godt stå på mig. Nej! Ej, det vil jeg prøve. Det kan godt skippe lidt. Så skal man lave også cirka lignende. Det er nok ikke løbet. Sikker bare, at jeg blev bare flækket. Oh my god! Ej, hvordan vandt jeg den der? Bro, er det rigtigt? Nå. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og trykke på klokken. Så ses vi, hvis det er video. Hej.